Tusind tak, fordi I har været så godt et publikum. Og tak, fordi I hjalp os med at finde Baloo. Ja, det er virkelig nyt at være sammen med jer her i dag, og nu kommer Mikkel lige hurtigt ind og siger lidt info. Det er rigtigt, men vi kommer tilbage igen, okay? Vi kommer tilbage lige om lidt. Giv en kæmpe hånd til Mikkel der. Tak, Mikkel. Tak. Wow, okay, vi kommer egentlig bare tilbage, fordi vi vil sige tusind tak. Ja, og hjertet tak for, at I gad at bruge jeres tid at komme her i aften, og vi havde det sindssygt sjovt, mens vi lavede det her show. Så vi har altså samlet lidt fraklip, som vi lige viser lige om lidt. Ja, vi viser dem, men prøv at høre, det er bare noget, der kører i baggrunden. Man kan blive siddende og se, hvis man har lyst. Man kan også gå ud, man kan gå på toilettet, man kan tage hjem, gøre lige hvad I vil. Men vi vil bare endnu en gang sige tusind tak, fordi I brugte jeres tid for at komme og se vores show. Kæmpe tusind tak. Hvor var I bare det mest fantastiske publikum? Ja, og det siger du ikke til alle 41 shows, vel? Nej. Klap lige af selv det sidste gang. Det gør jeg. Men jeg tror kun, der er én ting tilbage at sige. Ja. Men vi kender rigtig godt. Ja, okay. Vi ses på søndag!